Michael, vi har været inde i en god periode med tre sejre i streg. Hvad har været udfaldsgivende? Ja, altså det har vi jo ikke prøvet før i sæsonen, så et eller andet er der jo selvfølgelig i det, men altså går fodbold jo lidt op og ned, og truppen har været virkelig god til at gribe situationen virkelig godt an. De er kommet lidt tættere sammen og egentlig grebet initiativet til at forandre tingene. Så vi er et godt sted lige nu, men vi ved også godt, at vi er jo lige i orkanens øje med det hele, hvor tingene kan gå op og ned. Og lige nu, indtil nu, har det gået godt med resultaterne, men det drejer sig jo om ikke at være for påvirket hverken den ene eller den anden vej. Så at holde koncentrationen og fokus ordentligt på, fordi vi godt ved, at det hurtigt kan vende. Så lige så hurtigt som vi selv har vendt det inden for den sidste måneds tid, jamen lige så hurtigt kan du gå den anden vej den næste måned. Så jeg vil sige, den næste måneds tid, de næste 4-5 kampe, vi har, hvor vi jo skal møde hold, der ligger over os i alle kampene, så gælder det også lidt at gå ydmygt til værks og arbejde lige så hårdt, som vi egentlig har gjort de sidste periode. Nu møder vi HB Køge næste gang, et hold, som vi lykkedes med at slå sidste gang på hjemmebane. Hvordan griber vi den kamp an? Ja, og en kamp, som egentlig godt kunne ligne nogle af de andre, altså et HB Køge-hold egentlig, der sidst herude var mest i boldbesiddelse og har flere afslutninger, end vi har, men vi var skarpe. Så det er sådan lidt det, vi skal være igen. Vi kommer til at møde et hold, der har godt flow i deres spil og flytter bolden godt og har mange gode individualister, så vi har en masse defensivt, der skal lykkes for os for at holde dem fra fadet. Og så selvfølgelig igen handler det jo om at bygge videre på den selvtillid også i det offensive spil. Mange kampe i træk, vi har scoret mål i, så derfor ved vi også, at vi nok skal komme til vores ting, så det gælder om at være lidt skarpe i det. Så vide, at der bliver en masse hårdt arbejde, og vi kommer til at lide lidt undervejs, specielt måske lidt nede på vores egen banehalvdel. Skal passe virkelig på nogle af deres profiler. Og på den anden side, så selvfølgelig kigge på sig selv det meste af tiden, og egentlig også folde sig lidt ud, fordi det har vi også nogle spillere, der gør. Og det skal vi se, at vi kan bringe frem igen på søndag. Tak for det, Michael. Så tak. Super.